Vi bringer en efterlysning. I forbindelse med aflevering af projekt Decibel er medlemmerne af den såkaldte Mjølnerbande forsvundet. Vi bringer her i dette indslag et kort signalement af de efterlyste personer. Sandra går under tilnavnet Blondie. Hun er kendt som pusherfrau i nærmiljøet. Når hun ikke sælger hjemmetyrket, arbejder hun sort som maler. Krølle. Brøndbys vildeste tæve. Anses for at være yderst farlig og er altid bevæbnet med en kølle i tilfælde af, at hun skulle støde sammen med en FCK-fan. Autodidakt læge. Er kendt for at operere folk på fodboldbanen med en mavepuster og betegnet som sociopat. Det ældste bandemedlem, Brian, der sættes i forbindelse med tyveri af en hvid herrecykel. I det lokale bandemiljø er han kendt for hans stålsatte vilje til at leve op til navnet Brian. Martin går under dæknavnet Trantemøller. Når han ikke tømmer områdets frisørsalonger for Saxe, stiller han børnenes bold i Mjølnerparken. Betegnes som yderst farlig. The Boss går under tilnavnet Solbrilletyven.
I hans fritid synger han med fryd i stemmen i Københavns Drengekor. En hobby, han ikke vil give afkald på, selvom stemmen er gået i overgang. Hvis nogen mener at have set bandemedlemmerne eller kan bidrage med nye oplysninger, der kan bringe os nærmere en opklaring, bedes de ringe til Københavns Erhvervsakademi. 37 33 34 38 39 35